Hvad hvis Dan var en af os? Hvis Dan havde et navn, hvad vil det være? Vil du kalde ham dette? Ja, hvis du mødte ham og så hans glans, hvad vil du sige, hvis du kun havde et spørgsmål, ja? Yeah, yeah, den er stor. Yeah, yeah, kæmpe stor. Yeah, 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 yeah. Hvad hvis den var en af os? Bare en mand som en af os. Uden så stor en byggeklods, der prøver at få en med hjem. Der prøver at få hvad hvis den gonna take a lot to drag me away from you. There's time to let 100 men or more could catch a grenade for you.